Indlejret movie clips, det er når man har movie clips inde i movie clips. Og i den her video vil jeg vise dig et eksempel på, hvor anvendeligt det er. Jeg starter lige med at importere et billede, file, import, import to states. Jeg vælger fuglen, den dobbeltklikker jeg på, således. Den her fugl, den vil jeg gerne have til at flyve samtidig med, at vingerne basker. Lige nu er det jo et bitmap billede, så derfor kan jeg ikke sådan lige umiddelbart bare arbejde med den ene vinge og den anden vinge. Derfor bliver jeg nødt til at højreklikke på fuglen, vælge Break Apart for at gøre den til en shape, som vi kan se lige nu. Det kan vi se på, at det er det her grid nærmest. Så klikker jeg lige et andet sted og vælger mit lasso tool over i Tools panel, fordi så kan jeg nemlig lige tegne en streg udenom den øverste vinge her, således for at markere den. Så konverterer jeg den til et movie clip med F8, kalder den for vinge 1. Det samme gør jeg med den anden vinge hernede. Jeg tegner en streg udenomkring. Således, jeg fik lige lidt for meget med, så jeg trykker lige på Escape. Jeg tager den lige igen. Således, F8 kalder den for vinge 2. OK. Kroppen, den kunne jeg egentlig også godt gøre til et movie clip, men lige nu skal jeg ikke animere selve kroppen, så den lader jeg bare blive som den er. Så vælger jeg mit selection tool, så dobbeltklikker jeg på den øverste vinge her for at komme ind i den. Og herinde skal jeg lave en animation, hvor vingen den basker. Nu er vi jo inde i movieklippet, og herinde kan vi se, at vi rent faktisk har en shape, så vi skal lave det, der hedder en shape tween. Hernede i vores timeline, der indsætter jeg lige en keyframe i frame nummer 10, trykker på F6. Det samme gør jeg i frame nummer 19. Grunden til, at jeg lige vælger frame nummer 19, det er fordi, så er der lige langt mellem de her keyframes, altså keyframe i frame 1, 10 og 19. Så klikker jeg lige på den midterste keyframe her i frame nummer 10, vælger mit Free Transform Tool, og så kan vi se, at vi har det her rotationspunkt, som er placeret lige i midten. Det vælger jeg at trække ned i nederste venstre hjørne af vingen herned, og så roterer jeg vingen lidt ned. Således. Når jeg har gjort det, så kan vi se, at vi i den første keyframe har vingen oppe, i den midterste er den nede, og i den sidste keyframe er den oppe igen. Så højreklikker jeg mellem de her keyframes, vælger Create Shape Tween, og det gør jeg også imellem de to sidste keyframes her, Create Shape Tween. Så kan vi se, at vi har en animation nu her. Og så skal jeg også lige sige, at vi kan se, at der er et lille problem her i øverste højre hjørne af vingen. Den forsvinder nærmest spidsen der. Og det man kan gøre for at hjælpe den på vej, så vi får den rigtige animation, når vi laver de her shape tweens, det er, at vi kan tilføje shape hints. Lad os lige prøve at gøre det. Det gør vi ved at gå op i Modify, Shape, Add Shape Hint. Og det her A her, det trækker jeg op i spidsen herop. Og så klikker jeg lige på den midterste keyframe her, og der trækker jeg den derhen, hvor den skal matche det andet af. Det er nemlig der. Så kan vi se, når vi ser animationen nu, så fungerer det meget bedre. Lad os prøve lige at gøre det, fordi det er ikke sikkert, at det virker ved den sidste shape tween. Det kan vi se, at det ikke gør. Så der klikker vi igen lige på den midterste keyframe, vælger Modify, Shape, Add Shape Hint, trækker den ud til spidsen her, og det gør vi også lige i den sidste keyframe. Således. Nu har vi sådan set en udmærket animation. Så vælger jeg lige at gentage det med den anden vinge. Jeg dobbeltklikker på den. Vælger at lave keyframes i frame nummer 10 og frame nummer 19. Således. Og i den midterste keyframe her, der roterer jeg lige vingen ved at vælge, at rotationspunktet skal placeres her. Roterer den. Og så vælger vi lige højreklik. At, eller create shape tween her, create shape tween. Lad os se på animationen. Vi har stadigvæk en lille smule problemer med spidsen. Igen, jeg stiller mig i den første keyframe, vælger modify shape, add shape hint, trækker den ned i hjørnet derned, og det samme her, og så kan vi se, at nu fungerer det sådan set udmærket. Og den sidste animation, den virker egentlig udmærket. Vi behøver ikke at tilføje shape hints her. Så går jeg ud på min main stage ved at klikke på scene 1. Lad os lige prøve at afspille vores film nu med Ctrl eller Command Enter. Og så kan vi se animationen lige nu.
Det vi så kan gøre til sidst, det er, at vi kan markere hele fuglen, og så kan vi konvertere den til et movie clip med F8, kalde den for fugl, således. Og så kan vi altså se, at nu har vi et movie clip, som hedder fugl, og hvis vi går ind i det her movie clip ved at dobbeltklikke på det, så kan vi se, at herinde der har vi indlejret movie clips, nemlig vingerne, og dem kan vi så også gå ind i, og så kan vi se vores shape tween herinde. Vi kan komme helt ud på vores main stage ved at lige klikke på scene 1 igen. Til sidst der kan vi lige vælge at skalere den, så den er lidt mindre, således placere den for eksempel herude. Højre klik, vælge create motion tween. Den her motion tween, den kan vi lige trække lidt ud. Grunden til at vi skal lave en motion tween, det er jo fordi nu har vi et movie clip. Og i den sidste frame, der vælger jeg lige at flytte den herover. Således tager mit selection tool, så kan jeg lige lave sådan en blød bue her. Og lad os prøve at afspille vores animation. Og det var altså indlejret movie clips, hvor vi nu har en fugl, der flyver samtidig med, at vingerne de basker.